Jeg hedder Rikke Markholm. Jeg er medlem af Hillerød Byråd. Det har jeg været i knap 20 år. I denne her periode er jeg formand for kommunens social- og sundhedsudvalg. Hillerød Kommune har mange økonomiske problemer, ligesom flertallet af landets øvrige kommuner. Strukturreformen har kostet Hillerød Kommune rigtig dyrt. Vi har fået overført en masse opgaver fra amt og fra stat, uden at pengene til at løse opgaverne er fulgt med. For eksempel mangler vi 122 millioner kroner på det sociale område til at dække udgifterne på vores sociale institutioner. Også kommunesammenlægningen og skattestoppet er rigtig, rigtig dyrt for kommunen. Det har betydet for os i Hillerød, at vi igennem de sidste mange år har måttet spare rigtig meget. Det er alle vores kerneområder, der er blevet ramt. Det er børnene, det er de ældre, det er skolerne. Alle har måttet holde for, og det har været rigtig hårdt. Vi skal have flere hænder i ældreplejen. De ansatte på vores plejecentre gør et kanon stort arbejde, men de kan ikke trylle. Der skal flere hænder, vi skal have flere ansatte. Der er ikke tid nok til den nødvendige omsorg for de ældre på plejecentrene. Vi skal også væk fra minuttyranniet og fra papirnusseriet. Tiden skal bruges til samvær og omsorg og ikke til at udfylde papirer. På vores skoler har vi formået at renovere bygningerne, men vi har samtidig skåret i elevernes timetal, og vi har skåret i lærernes muligheder for at undervise i mindre hold. Det nytter ikke noget. Hvis vi vil have verdens bedste folkeskole, er vi nødt til at investere i skolen. Vi er nødt til at ansætte flere lærere, sådan så det igen bliver muligt at undervise forsvarligt, også på mindre hold. Som uddannet biolog er jeg meget optaget af miljø og sundhed. Sundhed og miljø kan gå hånd i hånd, hvis vi udbygger cykelstynettet her i kommunen. Vi vil prioritere cykelstierne til skolerne først, sådan så forældrene roligt kan sende deres børn i skole. Prøv at se på denne her cykelsti, hvor farligt det er. Det er vi nødt til at gøre noget ved. Det er vigtigt også i sparetider, at der er mulighed for at deltage i idrætsliv og det kulturelle liv. Det er kommunens opgave at sørge for, at der er ordentlige vilkår for at kunne det her. Det er også vigtigt, at vi passer godt på alle de mange frivillige, der arbejder i vores kommune. Vi kunne slet ikke undvære deres indsats. Blandt andet er det vigtigt, at støberihallen, frivilligcentret og de lokale kulturhuse kan få den nødvendige kommunale støtte, så de kan fortsætte deres vigtige virke. For SF er grænsen nu nået. Vi skal og må vende udviklingen, så vi får velfærden tilbage. Giv SF din stemme til november til byrådsvalget. Vi vil forandring.